Jamen, hvis vi skal lave en cashflow-analyse af en betalingsplan, så tager vi udgangspunkt i kontraktens hovedposter. Og her har vi en fiktiv byggesag med 11 hovedposter, der til sammen giver en byggesum på 54,4 millioner kroner. Og man kan sige, fordelingen kan man jo altid diskutere fra byggesag til byggesag, men det er jo typisk at finde de række som aflæg af entreprenørens tilbud. Så der er sjældent uenighed om, hvordan hovedposterne ser ud. De er jo så typisk fordelt på nogle underposter af en eller anden slags og noget beskrivende tilbudsliste, men i første omgang så går vi ikke i dybden ned i de enkelte underposter, men vi laver analysen udelukkende på baggrund af hovedposterne. Også fordi, at hovedposterne typisk passer med en hovedtidsplan, som tommelfingerregel også er en del af udbudsmaterialet. Det skal det i hvert fald være, hvis vi gør det på vanlig vis. Så typisk vil der være en hovedtidsplan. Det her er for samme 11 byggesager, hvor jeg har lavet den i Excel, og jeg har været så heldig, at den her entreprenør altid starter den første i måneden og slutter den sidste i måneden, så det har været rigtig, rigtig let, kan I se, med fordelingen af de forskellige aktiviteter. De er fordelt ud over det her år, som byggeprojektet starter, og det starter pludselig nok 1. januar og slutter 31. december. Det er meget, meget lykkelige omstændigheder. Kan man sige, det vil jo nok typisk være en lille smule kort for et almindeligt byggeprojekt, der indeholder alle de fag, der er her. Men principperne gør det hverken fra eller til, hvor lang tidsplanen er. Selvfølgelig, hvis vi har aktiviteter, der på en eller anden måde strækker sig forbi, eller fra for eksempel den 20. eller den 15. eller noget, så må vi jo så tilpasse. For det vi gør umiddelbart, det er, at vi laver en fordeling af de hovedposttal, vi kan se her. Og det gør vi i bund og grund ved, at vi fordeler dem ligeligt i forhold til månederne. Og hvis der så fx ville være en halv måned, så ville den måned så selvfølgelig få halv vægt. For byggeplads, der er det typisk sådan, at der er nogle startomkostninger ved at etablere byggepladsen, og der er nogle afsluttende omkostninger ved at afrække byggepladsen. Og det er der så taget højde for i den her analyse. Spørgsmålet er selvfølgelig, hvor meget vi vil tage højde for det. Det er jo et åbent diskussionsspørgsmål, men der er typisk en ikke ubetydelig start- og slutomkostning for byggeplads. Så har jeg fordelt dem på månedsvis, så det går nogenlunde op. For nogle af arbejderne, der er aktiviteterne lagt hen mod slutningen. Det er jo, og for nogle gange er aktiviteterne lagt lidt før. Der kan man sige, at det er jo afhængigt af, hvordan arbejdsbeskrivelsen er, så det kunne også have været en jævn fordeling. Det vil være individuelt fra projekt til projekt, men i rigtig mange tilfælde, og i mange på bedre, er det fint bare at fordele dem på en månedsaktivitet. I kan se forpligtelseslige arbejde, der kommer han først ind og laver noget, eller også kommer entreprenøren tilbage efterfølgende og laver noget i december, og ellers er det sådan set fordelt jævnt ud. Og det vi typisk gør, det er, at vi tager lige en hurtig sumtal her, og så siger vi hurtig, og sikrer os, at vi har alle aktiviteter. Den skulle gerne give 100 hele vejen ned, sådan så vi ikke har glemt nogle procentsatser. Og de procentsatser, det er egentlig vores forventning til, hvordan arbejdet forløber i hovedtræk. Der er ikke taget hensyn til indkøb eller nogen, hvis der skulle være nogle særligt dyre aktiviteter, men det her det er bygherrens bedste bud. Det man så typisk modtager fra entreprenøren samtidig med kontrakten, det er entreprenørens estimerede månedlige forbrug og entreprenørens akkumulerede ydelse. Og de skulle gerne ende på nogenlunde samme sum som kontrakten. Men det, der så sker, er jo så, at så kan vi tegne op, hvordan er forløbet, og hvordan er det akkumuleret forbrug. Det vil sige, at det her er jo en slags S-kurve, hvor vi har det forventede månedlige forbrug på baggrund af entreprenørens tilbud. Og der er det jo så, at man som bygherre bliver nødt til at forholde sig til, at det her noget, der påfører bygherren risiko, er det rimeligt i forhold til den hovedtidsplan, der er lagt. For hvis det er det, så er det jo sådan, at man kan aftale en betalingsplan på baggrund af det her cashflow, og så betaler man efter den, hvis entreprenøren ikke
har lavet væsentligt om på tidsplanen eller er forsinket. Og derfor er det vigtigt for bygherren at have en forståelse af, hvad er det for en aftale, man indgår i, for at man ikke risikerer, at, at man pludselig har et stort udstående eller har givet stort lån til entreprenøren. Og det gør vi egentlig via det analyseark, som er vedlagt som eksempel til vejledning. Og der har vi entreprenørens tal øverst. Og så det næste, vi har, det er det her ark over aktiviteterne, hvor at vi ikke har lagt de forskellige aktivitetstal ind endnu, og det vil sige, at bygherrens estimat for alle måneder er 0, så den her, hvor der står 65, den kan jeg. Og dem snupper vi egentlig bare fra fordelingen herover, så tager vi dem måned for måned efter det analysearbejde, vi allerede har lavet, og så indsætter vi dem. Så skal det igen gerne give 100, så får vi sådan set et afløb på hver enkelt hovedaktivitet for kontrakten hen over kontraktens forløb. Og lidt ligesom i TV-køkkenet, så har jeg snydt lidt og analyseret hjemmefra. Så hvis jeg skifter om til den næste side her, så kan I se, så har jeg lagt alle de månedlige afløb ind, som vi havde på de foregående sider, som vi har analyseret os frem til. Og på baggrund af det, så får jeg bygherrens estimeret månedlige forbrug i forhold til hovedtidsplanen, og jeg får bygherrens akkumuleret forbrug i forhold til samme tidsplan. Og jeg kan se, at jeg har lavet en fejl et eller andet sted, for det giver ikke helt samme beløb. Det har jeg ikke tænkt mig at lave om på lige nu, men det skal man selvfølgelig forholde sig til. Fordi her er bygherrens estimat, og her er entreprenørens estimat, og der er en forskel på 800.000, så de her checksum, de skulle gerne ende med at give det samme. Det vi så kan se på baggrund af analysen her, det er, hvor stor en difference der er imellem den værdi, som bygherren vurderer, der er blevet skabt, og den værdi, entreprenøren vurderer, der er blevet skabt. Og det kan vi så se via analysen her, hvor der er et månedligt forbrug, hvor vi kan se, om de er ens, de stemmer nogenlunde overens, de to parter, og så kan vi se hernede, hvor mange penge man eventuelt er foran i sin foranbetaling. Og for den her tidsplan, der vil man for marts måned kunne se, at det er der, hvor det er mest kritisk. Der vurderer bygherren, at der er betalt 1 million mere, end der bliver skabt værdi for på byggepladsen. Og det er jo selvfølgelig et spørgsmål, om man vil acceptere den risiko. Men man skal selvfølgelig også huske på, at der kan være gode forklaringer på det. Det kan være, fordi entreprenøren har nogle indkøb, som på en eller anden måde skal mærkes til byggepladsen, eller der kan være andre forklaringer. Der kan være en anden fordeling af aktiviteterne på månedsbasis. Men det vil typisk være noget, man vil tage fat i og så spørge, fordi hvis man låner penge ud til entreprenøren, så skal man jo have stillet sikkerhed. I hvert fald, hvis man risikerer, at entreprenøren går i betalingsstandsning eller forlader arbejdet. Og på samme måde, så er der hernede en vurdering af, hvor mange penge, der er lånt ud. Og det her, det er tusinder lånt i måneder, hvor man så på den måde kan regne forrentningen ud og se, om det er noget, der betyder noget i forhold til byggesagens totaløkonomi. Altså om lånet har en væsentlig eller ikke væsentlig omkostning, hvis der er tale om et lån. Nedenunder her, så har vi så linjerne for de akkumulerede forbrug, og vi kan se her, at det akkumulerede forbrug, det følges meget godt ad i den her byggesag. Der ville nok ikke være anledning til, at bygherren ville være specielt kritisk over for det, men at man jo selvfølgelig på et eller andet tidspunkt, hvis man er meget uenig om forløbet, vil gå ind og se på de enkelte sager og se, om ikke at det hvad det er for nogle måneder, man er uenig om, og hvor man eventuelt kunne være uenig, sådan så, at når man først har lukket kontrakten, så er man også enig om betalingsplanen. Og det er en sådan, man bruger sådan et ark som det her.